Total pedal ham, og hvad skulle gå amok? Vores opgave gik ud på, at vi skulle lave nogle mega seje fyrværkeriforsøg, som kun os tre udvalgte voksne drenge fik lov til at lave. Og det skulle være med en blanding af nogle forskellige salte og metaller, hvorved vi skulle iagttage strontium, natrium og kobbers flammefarver. Og herefter så skulle vi afstemme følgende reaktionsskemaer, som var relevante i forsøget, samt forklare lidt om teorien bag farver i selve fyrværkeriet. Så vil vi lige vise en lille video af selve de to forsøg, som vi lavede. Nummer 1! Og så bliver den bare blå. Det er jo ikke kunst, det der, drenge. Eller legal her. Nej, den skal give en blågrøn frem. Det er meget god. Blågrøn, den var kun blå. Ja, der står blå før. Der står ikke grønblå, vel? Glasset sprang, ikke? Fuck med nødder. Så er det jo ikke succes. Skal vi prøve bagefter at lave en blanding af alle tre sammen? Nummer 2! Okay. Are you ready? Ja. Den er luksus, den der. Den skærer lidt i øjnene der. Det er igen definition på succes. Yes, jamen, vi bliver også bedt om at have noget teori med vedrørende farven i fyrværkeriet. Og det er, når metalionerne inde i saltene, de indeholder noget, der hedder lidt exciterbare elektroner i deres yderste skaller. Og når de her elektroner i metalionerne exciteres, og det kan ske ved f.eks. en opvarmning, så hopper de til et højere energiniveau. Og når de så henfalder tilbage til deres oprindelige energiniveau, så frigives der noget energi i form af en foton, som er det, jeg har prøvet at tegne. Da de her forskellige metalioners elektroner kræver forskellige energimængder for at blive exciteret, betyder det, at de fotoner, der fremkommer, når elektronerne falder tilbage til deres oprindelige skaller, også har forskellige energiniveauer. Og derfor forskellige bølgelængder. Og bølgelængderne i de her brugte metaller, de ligger så inden for et synligt felt, og det er derfor, at man kan se nogle forskellige farver. Og eksempler på nogle salte, der giver nogle forskellige farver, det kan fx være, for at opnå farven sølv, så skal vi have med at gøre med aluminium, magnesium, titanium og magnesium at gøre. Og for guld, der gælder det kul og jern. Og for farven gul, der skal vi bruge saltet natrium. Grøn, der bruger vi barium. Og rød, der bruger vi yttrium og kan bruge strontium. Det er det, vi gør i vores eksempel. Og for at få farven violet, kan man bruge kalium. Og man kan eventuelt bruge aluminium. Ja, vi vil starte med at afstemme reaktionsskemaet. Som I kan se, så er vores reaktion, den går ud på, at vi har kaliumklorat, carbon, svovl, strontiumnitrat, ja, som så reagerer og bliver til kaliumklorid, CO2, sod, strontiumoxid og nitrat. Og den skal så afstemmes. Vi kan starte med at tælle atomerne. Cut! Nu vil vi så starte med at tælle atomerne på hver side af reaktionspilen. Hvis vi starter med kalium, så har vi et af dem på hver side. Vi har også kun et kloratom på hver side. Oxygen venter med, for det er lige noget, vi skal lege med. Carbon har vi også et af på hver side. Svovl, et af på hver side. Strontium, et af på hver side. Nitrogen er til gengæld det. Der har vi 2 på venstre side, men kun 1 på højre side. Så lad os starte med at sætte 2 ind her. Fordi at når vi sætter 2 ind her, så har vi 2 nitrogen på hver side. Og problemet før med oxygen, det var, at der er 9 herovre. 9 oxygenatomer på den her side, og 7 på den her side. Men i og med, at vi sætter 2 ind her, så får vi 2 til,
på højre side, og derfor har vi nu 9 oxygen på hver side. Og så dermed er den afstemt. Ja, jeg vil nu lave en redox-reaktion for en af de reaktioner, vi har brugt til at lave klaveriet. Og jeg har skrevet det op til at starte med, for at det går lidt hurtigere. Vi har startet med herover, at oxygen, den ved vi, den har et oxidationstal på -2. Vi har 3 af dem, altså må der være -6 her. Vi kender det over, at K det skal være +1. Og derfor så kan vi så regne ud, at klorid skal have et oxidationstal på 5. Og så går vi over her til den pågældende, hvor at vi ser, at K, som gælder som før, havde oxidationstal på +1. Så skal klorid nu have på -1. Og derfor falder den fra +5 til -1 og får derfor oxidation. Og derfor går den nedad med 6. Så har vi på næste, carbon har 0, fordi den står alene. Og over på den anden side som CO2, der ser vi, at der er 2 oxygenatomer, så den hedder -4. Der skulle have stået -2 der. Og derfor får carbon her +4, og den stiger altså med 4. Så har vi strontium, vi har svovl, den er 0 igen. Det er det samme som før, det stiger også med 4. Strontium, den er lidt mere tricky den her, den har vi med +2. Og den går over til strontiumoxid, hvor at oxygen igen er på -2. Og derfor får strontium også +2 der, så den giver bare 0. Og så har vi vores nitrat, som går over, hvor vi kan se, at vi har 3 oxygenatomer gange 2, så der må være en ladning på 6. Men som vi kan se her, så kan vi se, at NO3, den hedder NO3-, altså er der en elektron i overskud, så den skal kun give minus, og der er oxygenerne har en ladning til hjælp på -6, så må nitrogen have på +5. Så det kan vi skrive heroppe, og der kan vi så se over på den anden side, at der er 2 oxygen, så det må være -4, så den må have +4 nitrogen. Og det giver så, at den falder med 1. Men på grund af, at forholdet er 1:2, vi har 2 derovre, så ganger vi med 2, og så får vi altså, at den falder med 2. Og vi kan så udregne her, om det passer, at den går nedad med 6 her, og nedad med 2 der. Så skriver vi her, og det går opad med 4 de her 2 steder, og her er det så neutral. Og så får vi så, at det passer.